Hej, det er Frederik Uldal. Den 5. juni 2023, og så er der sket en virkelig spændende nyhed i UFO-verdenen. Det er, at der er udkommet en artikel på noget, der hedder debrief.org, hvor to journalister, en der hedder Leslie Kane og Ralph Blumenthal, som er nogle meget anerkendte journalister, de har afsløret, at der er en whistleblower, der hedder David Grosh, som har stået frem og sagt, at han er vidne omkring de her UFO-crash-retrieval-programmer. David Grosch skulle angiveligt ikke selv have været deltaget i de her crash Retrievals, eller været i programmerne, men det lader til, at han har fundet øh, dokumenter, han har fundet fotos, og har også haft navne på personer. Og, og den her, de her informationer, der, det han er altså gået til det, der hedder The Inspector General of the Intelligence Community med. Øh, så jeg vil foreslå, at man går ind på øh, Ross Kohlhardt og Bryce Sables podcast, Need to Know, og lytter til deres seneste episode fra i dag, og så også gå på thedebrief.org og læser historien. End det, er. det er måske en nyhed, der er større end øh, de New York Times artikler, der udkom i 2017. Så det er rigtig rigtig spændende, hvad der er der sker i dag. God fornøjelse.